Det tror jeg er bedre. Altså, det giver sig meget, ikke? Jo. Nej. Ja. Det tror jeg nok. Ja. Vi er i børnetøjsbutikken Divaen og Krudtuglen i København. Her fortæller medejer Anne-Louise om, hvorfor det er vigtigt at vælge de rigtige sko til dit barn, og hvordan du gør det. Mange forældre kommer faktisk herned og har en fornemmelse af, at deres barn er en vis størrelse, og tit så rykker børns fødder meget mere, end hvad man faktisk lige tror, at de gør over sådan en sommer- eller vintersæson. Det er nemt nok at se, når de har sandaler på, at de måske møder ud til snuden, men når de har støvler og regnstøvler på og vinterstøvler, så kan det være sværere at se. Problemet med, hvis man vælger en forkert sko, kan være, at hvis barnet har en meget bred fod og kommer i en smal model, så bliver fødderne klemt. Og omvendt, hvis de har meget smalle fødder og kommer i en model, der er for bred, så vil skoen simpelthen svuppe rundt om foden. Og så vil de hele tiden have en fornemmelse af, at skoen ikke sidder ordentligt fast. Og det kan jo gå ud over, at så spænder de i fødder og ben, og går ikke så naturligt og afslappet, som de burde. Derfor er det vigtigt, at man finder ud af at få det helt rigtige fodtøj til ens barn. Ifølge Anne-Louise er der flere ting, du som forælder skal vide. Det er vigtigt at vide, hvad fodens længde er i forhold til, at der skal være et voksetillæg inde i skoen på 1-1,5 cm. Generelt med små børn, der lige har lært at gå, siger man, at det er nok med et voksetillæg på 1 cm, og med større børn op til 1,5. Men det kommer også an på selve skoen eller støvlens form, om den holder fast rundt om anklen eller ej. Det er altid en god idé at have sit barn med, så man kan få målt foden ordentligt. Men der er også nogle børn, som der bare ikke er til at få målt fødder. Især når de er små. De forstår ikke, hvad der skal ske, og de kan tit være trætte, når de kommer. Der kan man godt have målt foden hjemmefra, ved at de står oven på et målebånd. Helst op af en dørkarm, så er foden og målebånd møder helt op til en væg. For dem, der gerne vil købe sko over nettet, er der også hjælp at hente. Hjemme på vores hjemmeside, Divaen og Krudtuglen, der har vi lagt en sko- og støvlebeskrivelse af, hvad der er vigtigt at tage højde for. Både hvordan man selv kan måle barnets fod, og også i forhold til, hvad der er vigtigt at være opmærksom på. Vi skriver også ind under modellerne, om de er bedst til en bred, almindelig eller en smal fod. Samt at vi skriver alle indermålene, så hvis man får barnet til at stå oven på et målebånd og selv lægger det 1-1,5 cm oveni, så burde man rimelig sikkert kunne komme frem til, hvad det er for en størrelse sko, man skal bruge.